Nej, fedt! Okay, okay, nu vent. Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumbasse. Min kanal, velkommen til! Ja, yeah, det er fredag. Og jeg har fået nogle spørgsmål igennem tiden. Ikke mange, men nogen, der bekymrer alvorlige mennesker i livet. Og en af dem er faktisk, hvad er det der for noget? Hvorfor er det et ur uden batteri, Brian? Det er fordi, når det når herned omkring, ikke, så sekundviseren, den larmer, den siger, jeg kommer sådan en meget, meget gennemskærende, lille bitte, lille tone, som jeg ikke gider have. Så derfor er det blevet til et kunstur, eller bare et ur, der hænger og pynter. Yes. Og så har jeg så også nogle andre ting, der vækker spørgsmål her i livet. Jeg har et barn, der står og børster tænder. Den kan da bare lade være med at stå der og være træls og irriterende og bare glo ud i luften. Det kunne den da bare lade være med. Der er ingen, der har bedt om at stå der og glo ud i luften og bare være træls. Men jeg har nemlig ikke kun én af de lyse røde, som folk lige snakker om. Jeg har nemlig to, og den anden ser sådan her. Måske nemlig se her. Det er nemlig fordi... Åh, noget vigtigt. Nej, der er ikke noget vigtigt i dit liv, Emma. Det er ikke vigtigt, Emma. Det er ikke vigtigt. Emma, få den nu væk. Den er ikke vigtig. Det er min barndomsbamse. Hans barndomsgave. Det er min babygirl. Nej, stop. Hun er så langhåret, og alligevel så hun så ordentligt. Se, jeg har nemlig, det startede faktisk med den her ord. Yes. Og så havde jeg en, der havde standard. Og så var jeg totalt misundelig på den, fordi jeg synes, det var fed. Der var farve, der var camouflageret, ikke kamerseliseret, altså ligesom om det var lavet til kamel, vel? Det var ikke det, vi sagde. Men det er fordi det her, det er faktisk en, jeg tror nok, man siger, det er en muffedisse, eller en halsedisse. Det er noget med, at du skal kunne trække hovedet igennem, og så skal du kunne have varmen stadigvæk, eller også så er det noget med, at man trækker den op. Jeg har aldrig nogensinde brugt en halsedisse, jeg har bare brugt den som hue, og det bruger den sådan set til. Nej. Det er ikke en Mustafa eller en Jaller, eller hvad fanden du går og siger. Nå. Det er bare en halsedisse, bliver der sagt. Halsedisse, det lyder som sådan noget Jaller. Ja, du er selv en Jaller. Jaller, man, du må dø! Hvis jeg har lyst til at banke hende, så er det hende der. Det er hun sådan derude. Emma Brandon Preston. Prøv at se, ikke også? Hun er ikke engang, hun er stået op, ikke også? Og så har hun ikke engang taget sit tøj af. Sit nattøj, så det har hun planer om at gå i skole i. Hun planer om at gå i skole i nattøj. Hendes farmor er total. Oh my god, det kan du da ikke bare tillade dig at gøre. Jo, det kan du faktisk gøre. Jeg har aldrig prøvet at bruge en halsedisse rigtigt. Men altså, det skulle jeg bruger den som hue. Okay, sikkert emneskift far. Jeg bruger den sådan her. Sådan her bruger jeg den. Okay? Det er sådan, jeg bruger den. Og jeg synes, det er rart. Og det er fedt. Og jeg har engang haft en knude i den, men så den her, når man svingte hovedet for hurtigt, så fik man den her knude ind i øjet her. Og det gør faktisk lidt ondt, så det lod jeg være med. Men lad os lige prøve at se. Jeg ved ikke, hvordan sådan en her virker. Og det her, det er meget klaustrofobisk. Jeg bryder mig faktisk slet ikke om det. Kan vi lige komme ud herfra? Sådan der, så ligner en gammel kone eller en skildpadde. Der er to valgmuligheder. Jeg ved det. Men det er sådan set det, det er. Og jeg bryder mig ikke om det. Så derfor så... Så er det bare en uge for mig. Så har vi fået svar på det. Fedt. Velkommen til vloggen nummer 57. Velkommen til alle. Yes. Ellers har I andre spørgsmål, så må I endelig stille dem, ikke også? Skal du få dem besvaret på et eller andet tidspunkt, når vi kommer derhen af? Og der kommer mange af dem nok. Hvorfor er din dratter så på dig? En dratter? Hvad er det for noget? Datter! Dratter? Jeg ved ikke, hvad en dratter er, men det gør ikke noget. Der er firkant i min mikrofon. Dengang jeg sagde, at det var København, troede, det var faktisk et eller andet Aarhus-tog. Det plejer jeg ikke at komme. Oh my god, så plejer det ikke at komme. Men der begynder at komme et eller andet Aarhus-tog. Og jeg ved ikke, hvad det er. Og jeg skal bare ikke have noget med det andet. Okay, oh my god. I kan godt se, at jeg er op mod, ikke også? Hun er altså mega mærkelig. Han er mere mærkelig end mig. Hun er den mærkeligste. Jeg tror godt, han kan lide Wiggle hemmeligt. Jeg aner ikke, hvad det er for noget. Jo, du ved. Nej, jeg ved ikke, hvad det er. Det er ikke et band. Det er det da. De spiller det. De står bare og trykker på nogle knapper, og så har de lavet et nummer, og så står de og spiller. Nej, de har en DJ, og de synger. Er du synger? Ja. Yeah. Prøv at se, hun har taget natbukser på. Hun er lige stået ud af sengen. Ja, det er sådan lidt. Okay. Ej, de andre, de griner også, det er jeg sikker på. Eller så griner de af mig, fordi de synes, det er synd for mig, at der ikke er andre, der griner. Oh. Tænker de, fuck. What? Nej, what the fuck?
fuck. Ej, hvor er det bare klam. Der er de seksuelle adfærd hele tiden. Nå. Skal du dø? Skal du dø? Ved I hvad? Hun kommer ikke hjem i aften. Hun bliver sover oppe i Aalborg. Nej, jeg gør ikke. Jo, det har jeg aldrig sagt til. Jamen, døren bliver aldrig åben igen, så. Jo, den gør. Nej, den gør ikke. Nej, men de skal besøge i weekenden, så jeg kan ikke sove der. Åh, nej. Jeg skal lige glæde mig til en weekend alene. Bare så ned. Nå, faren, jeg går til noget. Skal du have noget kærlighed på den der, eller hvad? Okay. Nej, jeg kan det er hårdt, det dufter bare godt. Jamen, jeg er da ligeglad med din make-up. Giv mig noget snus. Kan du have en god dag? Vi ses senere. Elsker dig. Ej, det er løgn. Hun lyver helt vildt mellem sine tænder, mand. Jeg siger bare, du lyver helt vildt mellem dine tænder. Så står hun og kigger efter noget imellem sine tænder. Hvad? Har jeg noget imellem mine tænder? Det er simpelthen det underligste barn, hvad er mand? Barn! Prøv at se, hun har natbukser på! Natbuksebarn! jeg er faktisk ved at have lidt travlt. Så vi må nok ellers skynde os hjem til bussen. Bussen. Hvordan kan du glemme det så hurtigt, Brian? Ja, det ved jeg ikke. Jeg ved det heller ikke. Jeg beklager mange gange. Så du styr på skidt, jeg skal bestyret. Jamen altså, der er ikke så meget at sige, anden vi skal... Det er fredag. Der kommer Peter. Det var sgu godt nok tidligere med Peter. Peter han så ingenting i dag. Peter han så ingenting. Han er travlt. Han er bagefter. Det er noget skidt, når Peter han er bagefter. Det kan vi ikke lide. Men vi ses hjemme i bussen. Brian han har den der morgen, der fløjende fredag. Jeg skal finde ud af noget musik i den der bus, eller så håber jeg snart, at jeg får min egen bus tilbage. Men jeg har fundet en højtaler. En gammel en. Jeg ved så ikke, hvor godt batteri der er på den. Det fredagshumør kan komme lidt op, end det var sidste fredag, for det var den lige langt nede der. Det var langt nede i fredagshumør sidste fredag. Det er noget pølsen, der er nede. Og jeg har ikke taget den med, og jeg skal på lang tur nu. Nederen. Der er sådan et sær pølse. Ja, sær pølse. Mere like der pølse. Nej, gud, den er 21, mand. Lavet ingenting, det der mere. Yes. Burde have haft meget mere travlt. Vi kom hjem fra 3 minutter over. Vi ses hjemme i bussen. Så det der snekørsel, jeg havde her på grusvejen i går, eller snevejen i går, ikke? Der er de fjernet! It's gone, gone, gone! It's gone, and it might never come! Ej, det kommer måske tilbage den dag, hvor de ligesom, få mere sne! Men indtil da, så er det spændende. Så er det faktisk. Det er faktisk ret nemt at komme ned ad den her lille bitte vej der. Lille bitte vej der. Okay, der har du så lige gjort en smal nøg. Sådan, tak. Tak for det, det var godt. Sådan blev den bred igen. Og der er bare nogen steder, så ligesom om... Ja, der kan min private bil godt være. Men det kan jeg ikke. Men det kan du godt. Det kan jeg ikke. Man har lige så lige været op og ned ad vejen, fordi der er intet af det derude, der er hårdt at køre i. Nå, jeg er på vej ned efter min skolebørn, mit første skolebørn. Den skal med i dag. Og det skal den sådan set næsten altid. Det er meget, meget sjældent, at den ikke skal det. Eller det er meget, meget sjældent, at den er syg. Så er dagen startet. Og så var jeg med Kirsten, ja. Jeg var inde med Kirsten for at hente den her og håbe på, at den virker. Yeah. Så vi håber på, at den virker, ja. Nu har jeg den siddet til strøm de sidste 2 dage eller sådan noget. Og så Kirsten, hun lå der og sov. Hun har åbenbart vendt sig til, at jeg godt kan bakke bilen ind, gå forbi døren, og så ud i bussen, og så afsted, fordi hun lå og sov og var meget omtumlet dengang der. Hvad sker der? Jeg vadede ind, hente den der, og så ud igen for at forstyrre hende så lidt som muligt. Tændte ingen lys, sagde ikke hej til hende eller noget som helst. Jeg kunne bare se sådan lige ud af min øjenkrog, hun lå sådan der. Hvad sker der? Og hun blev liggende. Hun plejer altid at sige, far hjem, og så står hun med sine små potter der, og trapper og tripper, stepdanser, eller hvad delen hun laver, ikke også? Så det var, så nu har vi muligvis har musik i bussen til at lige løfte fredagshumøret den ekstra tand. Det kunne bare være lækker. Så det, jeg ved så ikke, hvor længe batteriet det holder, og slet ikke i frostvær. Det skal prøves at se, om den fungerer. Jamen, jeg havde glemt, at jeg havde den der. Og så kigger jeg lige på sådan en pille der, altså. Eller sådan en dims der. Altså, de koster sted mellem 800 og 1800 kroner, og så dem, der var en, der anbefalte mig, som er super fede og alt muligt andet. De koster bare 1800 og så op til 3000. Altså, jeg vil gerne give dig ret i, lyd må gerne være godt. Det må det gerne. Det er jo de der Sonos eller sådan et eller andet. Og Hammond. Jeg vil gerne give dig ret i, at lyd må gerne være godt, men jeg ved ikke, hvor mange gange jeg får brug for det. Det var også lidt det, jeg tænkte.
Så det skal heller ikke være en alt for dyr ting et eller andet sted. Det skal ikke være alt for dyr, for ellers så får den aldrig købt, og så bliver det kun ved tanken. Og det er faktisk lige før, hvis den kan gøre det, så lige før det bare bliver ved tanken. Og så er det bare elendig lyd, og det er også bare træls. Men det var lidt tanken, hvis den var i stand til at kunne slå den lyd, jeg havde i bussen i forvejen. Fordi når den kom op på, er det 21 eller sådan et eller andet, så begynder det at skrætte. Og over i min privatbil er den også til 21, og så begynder det at skrætte. Og hvis den så kunne klare mere, jeg ved ikke, hvad 40 watts højtaler det egentlig er. Altså, en 40 watts højtaler kan jo godt spille højt, hvis den har den rigtige forstærker og de rigtige enheder bag sig. Nå, der kommer et barn ind. Okay, vi ses. Vi har ikke, og jeg kan tage, vi har overhovedet ikke. Vi har ikke fået prøvet højtalerne af endnu. Det er der en årsag til. Ej, det er der faktisk. Jeg kunne godt have gjort det, mens skolebørnene var i. Men jeg har afleveret skolebørnene. Så jeg tænkte, nu gør vi det. Når lige har smidt jer på igen, så undersøger jeg lige højtalerne, fordi det er nok, jeg sidder med én ting og gør mig uførbar, eller hvad folk det nu kalder det. Se, det går da ikke meget fint. Altså, jeg er ikke kørt galt endnu, og vi har trods alt vlogget 57 dage, og der er en sele, der sidder meget irriterende, kan jeg høre. Kling, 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 kling. Så er der noget bøllermis, man. Det er noget bøllermis. Prøv at smække om bøllermisser. Yes! Nå, lige klædt sne. Det er da smuk, hva? Jeg ved ikke. Hjælper det, hvis I får det her på, det der? Det synes jeg ikke, vel? Nej, det ødelægger det ligesom bare. Der er sikkert for mørkt, til I kan se det. Og det er jeg inderst inde virkelig ked af. Fordi I går bare glip af noget så smuk. Jeg gik nok også lidt over gevind med smuk i går. Så lad os lige lægge. Men I skal bare vide, det er et flot stykke natur, vi kigger på. Very beautiful nature, mother nature. Jeg er på vej ud efter mine pensionister. Det var en anden info, jeg lige kunne have givet jer. Men det har jeg ikke gjort. Jeg har bare sagt, at jeg skal smide skolebørnene af. Og nu skal jeg prøve det der. Så det gør jeg lige. Okay, godt. Hej hej. Bambi! Prøv at se Bambi! Bambi, det skal du se Bambi! Er der ikke flere? Jeg nåede lige at slukke, og så nåede jeg lige at få øje på, at der var 1, 2, 3 stykker. Hvor blev de af? Hvor blev de af, de banditter? De var derinde ellers da. De banditter. Kom ud og skyr dem og smager dem. Jeg er sikker på, at det er de samme bambier, der var sidste gang, jeg var her. Hvis de nu havde haft tøj på, så kunne man se forskellen på dem, men det kan man ikke. Og de andre to, de løb faktisk lige der på den bakketop der. Og så vil de herned, og så hernede i slugten. Lige der. Lige der, der vil de så over vejen. Og det var så her, jeg så kan så komme væk, i små bambier, slemme bambier. I kan se, de har forsøgt at krydse der også. Ej, så er nogle banditrøger. Jeg ved ikke, om I nåede at se dem, men det var der. 3 styk bambier var det, jeg så. Jeg ved ikke, hvor mange ham den anden han holdt tilbage for. Der er liv i, musikken, men det er ikke voldsomt højt. Så derfor så tænker jeg på, hvis det var, man skulle, ikke, så skulle man altså have sådan en pille der, eller sådan en dims der. Fordi jeg tror nemlig, de kan spille noget kun højere end det her. Jeg har skruet fuldt op her, og så styrer jeg volumen på telefonen her. Og det tror jeg, det skal være sådan en... Den er 7 år gammel eller sådan noget. Og jeg tænker, man har vel fundet ud af en bedre løsning. Og der kommer måske noget mere volumen ud af sådan en moderne løsning, tænker jeg. Det ved jeg ikke. Det er det, hvad vi har, og det er, hvad vi må leve med. Bassen brokker sig allerede. Oh my god, bassen brokker sig. Oh my god. Da. Ej, hvad lavede du? Nej, hvad lavede du? Der er noget galt med jacksticket på den der også. Yes, så er dem der pensionisters, afleverers. Jeg har fundet ud af, at jeg vil samle den op for det der hul der, ikke også? Og så sæt den op i vinduet der, så har jeg fundet ud af, at så kommer der lige lidt mere lyd fremad, og så lige lidt tilbage, man. I stedet for, så ligesom om det giver noget mere lyd. Lidt ligesom hvis du tager en egen mikrofon og putter den ned i glas, så ligesom om det giver også noget mere lyd. Jeg har i hvert fald en iPhone i gamle dage. Jeg ved ikke, om det har forandret sig, eller hvad fanden er for noget der, men det der, noget. Men jeg har afleveret mine pensionister, så det er godt nok. Der er snestorm forude. Snestorm forude, drenge piger, så ved det. Der kommer sne. Der kommer sneen bare. Der kommer sne. Der er bare sne helt vildt. Der kommer sne. Lavt. Han sidder og holdt sin dør. Hvad skete der? Der er træls for albuen. Den er ikke gavn af sådan en lille albu der. Jamen, det ser sådan her udenfor. Og det første, vi bliver ramt af, det var sådan, ligesom om det var sådan nogle kugler eller sådan noget. Nogle kugler. Så kiggede Kobils Kaukils. Men jeg tænker, jeg kører over og tanker, fordi at, den bruger 4 streger, ikke? Og så tænker jeg, for at jeg ligesom kan overleve i dag, og så mandag. Og så håber jeg, at jeg kan tanke tirsdag. Det er højt sats, men det er det, jeg satser på i hvert fald. Flyt så den grisemås. En grisemås.
Er der grisemås i sinden der? Ej, det er den ikke. Øj, det vil sige, at vi får snestorm nu, eller? Landsdækkende snestorm. Det var et trial, så jeg har kørt børn i skole, og nu har jeg kørt pensionisterne over. Det fungerer jo ikke, det her. This is no good, man. It's no good. Jeg melder mig syg. Jeg vil ikke. Jeg er så irriteret over det. Enten så skal det sne om morgenen og om natten, så når jeg vågner, så står jeg op til sne, hvor jeg ikke kan bevæge. Altså, jeg kan ikke komme ud med køretøjet. Det sidder fast. Ikke? Slut brudt. Ikke mere diskodasko. Så ved jeg, så kan jeg blive hjemme. I stedet for det her. Midt på dagen. Og det er altså ikke. Altså, jeg har været det. Men nu kan min datter jo sådan ind i Aalborg og alt muligt. Nu er det ikke fedt længere, vel? Hvilket de ikke har tid til, hendes venner. Det sagde hun også mors, jo. De har ikke tid. Nå. Ej, det kunne også være hyggeligt, hvis hun blev nået at sove, så kunne jeg få noget private time, eller privatliv, eller bare gøre det, jeg har lyst til. Spise det, jeg har lyst til. Være der, hvor jeg har lyst til. Med min så kunne jeg lave den nøgen lørdag igen. Det er længe siden, jeg har haft sådan en. Nøgen lørdag, det er bare optur. Nej, jeg kan godt lide den. Det kan godt være, at jeg andre ikke kan, men det kan godt. Og det er ekstra sjovt, hvis man har en partner. Hvad er det der? Du det? Nej, okay. Jeg synes, det er meget skægt. Men det er fair nok. Det er så fint. Det er godt. Jamen, skal vi bare sige, at jeg kører over tanken, og så bliver vi alle glade for det her. Så er der ligesom brændstof ude tankvognen af et år, eller... Ja, tankvognen, kampvognen. Okay, jeg har lige nogle tilføjelser til tidligere sagte ting, ikke også? For eksempel, grunden til, at jeg ikke vil give så mange penge for sådan en højtaler der, det er fordi, jeg kommer ikke til at bruge den i mit hjem. Jeg har nogle gulvhøjtalere fra Jamo, eller Jamo. Er det ikke Jamo? Tror jeg nok, det er Jamo. Jamo-højtaler. Og et ganske fint kino. Kajoni. Konnichiwa-anlæg til at stå derhjemme. Og derfor så ved jeg, at jeg kommer ikke til at bruge den derhjemme, hvis jeg skal høre musik. Så bliver det på anlægget. Og så bliver det for fuld skrue, så jeg ved, at naboen kan høre, nu fester Brian igen. Så derfor så bliver det ikke aktuelt for mig at have en stor en og en dyr en af de der små højtalere. Og jeg kan lige vise jer de anlæg, eller det højtalersæt, jeg har derhjemme. Jeg har jo 7,1 og en fornuftig forstærker og et fornuftigt tv, for jeg kan godt lide lyd på mit anlæg, når jeg ser en god film med noget krig og noget eksplosion og noget. Så jeg gerne have, at det siger brum, og så brummer i hele hyssen. Hele hyssen. Jeg er færdig med at tanke, og jeg har kørt fra tankstationen. Jeg har været hjemme, og jeg har været i gang med at redigere lidt. Jeg er så på vej over for at hente mine pensionister, så jeg er ude at køre igen. Duh. Eller, ja, det er ikke duh, fordi det vidste de jo sådan set ikke ud fra, at I bare har set mig her og her og over tanke uden at fortælle, eller jeg vidste ikke, at jeg tanke. I ved, hvad med. Så fint. Det er fredag. Woohoo! Der er musik i bussen. Yes, sir. Fredagshumøret er en god 6'er. 7'er. 6-7 stykker. Det der angående snebyge, ikke også? Jeg glemmer totalt, at det kunne have været bare lokal, ikke også? At det bare er en snebyge, der lige... Og så er det. Jeg tænker, det er landsdækken, det går ud over Aalborg, det går ud over det hele. Det går ud over mine skolebørn, det går ud over mig at komme hjem, og så sidder jeg derude til klokken 12 i aften. Det er min værste frygt, og jeg har det lidt nif. Djævlen på væggen, smask, plask, male, ikke? Sådan der. Yes, det gør man. Frygt er det værste. Glæder sig over det gode nyheder, som ikke er det, altså. Frygt er det værste. Ønsker og håber på det bedste. Det var sådan, det var. Yes, sådan var han. Det var. Hold op, det blæser. Det er helt vildt, det blæser. Hold op med det blæsen, mand. Jeg er til at køre bus. Og så noget med de rigtige komponenter i forhold til 40 watts højtaler. Og så kom børnene ind i bussen i morges. Det må vist være det. Jeg tror ikke lige, jeg kan finde på noget til de der 40 watts højtaler. Men det er det, der er nogle af de her små boomblaster minibokse JBL dimsedutter, der kan. Og det kan jeg, grunden til, at jeg... Jo! Grunden til, at jeg gerne vil have et jackstick, det er fordi, så bruger jeg ikke batteri på telefonen og på enheden for at holde forbindelse. Så sparer jeg faktisk lidt på batteriet. Og det gør ikke mig noget, at det med jackstick, at man tilføjer eller spiller sin lyd via. Så det gør ikke mig noget. Det er så fint. Det må man nemlig gerne. Jeg var lige ved at tro, at det der, det var Max i sin... Har Max en BMW? Ja, det har Max, men har han gule og en papegøjeblader? Det ved jeg faktisk ikke. Men jeg tror nok, det var Max, det der. Han ser noget ældre ud, siden jeg sidst så ham. Og hvor længe siden er det? Det ved jeg ikke. Nå, det var lige meget. Det er en dreng, der var her i skolebussen på et tidspunkt, og nu er han her ikke mere, fordi han er blevet for gammel til at være i skole. Og det skal der også være plads til. Det er også okay. Det er også i orden. Gør! Jeg tror, jeg styrer på det hele. Snebyer kan være lokal. Det har jeg glemt alt om. Og det tror jeg, det er de fleste af dem, de har været i dag. Men hver gang, så er det bare sådan lidt... Nej. Panik. Typisk mig. Yes. Bulle, bulle, wap, kille, klap, kys, kras, bulle, bulle, wap.
Det er fra min ungdom. Jeg er på vej over til Skibsted. Jeg skulle godt nok køre noget over i, men Überfyrsten ringede lige og sagde, kan du ikke lige hjælpe mig? Jo, det kan det godt. Det kan det være til fuldt godt. Så jeg tager en lille tur, der ligger herfra og så ud til Bælum. Og så kan jeg lige nå tilbage og nå ham den bitte banditro der, der skal fra Skibsted til Østerhørnum. Østerhynum. Så tingene de passer sammen. Det bliver mega godt, det bliver mega godt. På nemmenden, han er altid travlt på Sibuyeku. Det er rigtigt. Han kører lige der, Skiftet, her kommer jeg. Det var så en lille tur til Bælum, og det var faktisk en kollegas søn. Spørger flink lille fyr på knap 18. Jeg vil bare sige, at jeg er på vej til Skibsted igen, fordi der har jeg den næste tur om, og det er den bitte fyr på hjul. Så nu skal jeg op og se, om jeg kan finde ham. Men der er stadigvæk lige små 25 minutter til, han skal køre. Så det er bare... Ej, det er det faktisk ikke. Jeg hader faktisk at sidde og vente. Jeg vil bare gerne køre hen og kan samle op og så videre. I stedet for det der ventetider, der vi har en gang imellem ting. Jeg synes ikke altid, det er super fedt. Jeg synes ikke altid, det er super sjovt. Men det er der. Vi kan ikke gøre noget ved. Sådan er det. Nå, det var en voldsom Volvo. Så er ham den bitte fyr også kørt. Det var bare guld. Han kom fra A til B, og nu skal vi så over og have fat i skolebørnene. Brian, han er bare så uheldig. Jeg satte mig ned på, på hook. Med spredte ben, for at åbne hans dimser i gulvet, som jeg bruger til at spænde ham fast med, så han ikke flyver rundt i køretøjet. Og da jeg gør det, så siger det bare... Så er der åben fra numsen til testiklerne. Jeg tror også, min underhylder lige røg til en tur, men ja, så kan det jo gå. Du, bup. Så nu er der ret vind i bag til. Det er eddermame frustrerende, men fedt nok et eller andet sted, og heldigt nok, at det er på den her tur, i stedet for, at det var i morges. Altså, det kunne det jo lige så vel have været. Men nej, så jeg synes, jeg er rimelig heldig et eller andet sted. Det anden sidste tur, det er lige sket, som jeg skulle til at knappe ham op og lukke ham ud af køretøjet. Der sker det. Skrot, siger det bare. Så jeg var lidt flov over at skulle vende ryggen til faren og hans dør. Så jeg tænkte, jeg skubber ham lige indenfor. Og så skubber ham lige indenfor, og det bliver rigtig godt det her, fordi så lukker også lige døren efter mig. Så kunne jeg vende ryggen til huset, uden at skulle bakke baglands og vinke hele vejen. Ned og nøj! Åh, det er pinligt. Nå, sådan kan det gå, når man ikke passer på. Over hen til børnene her klokken 15, og så er der weekend. Så er vi på vej hjem. Jeg satte alle skoleungerne af, og nu skal vi hjem og holde weekend. Yes, det gør vi nu. Så det er bare hjemover. Sjette gear, tak. Ja, tak. Og så er det bare hjemover. Der kommer ikke til at ske noget spændende i weekenden, efter hvad jeg ved. Min datter, hun er oppe i ålderen. Der kommer heller ikke til at ske noget spændende. Så hvad er der tilbage? Jamen, madlavning. Jeg ved det ikke. Hvad fanden er det galt med dig, Kassepille? En lille underlig brug. Jeg står lige og laver noget. Kan du ikke se det, hvor jeg er lille underlig brug for? Aftenmad står og simmer og ser lækker ud. Her er viskesovs. Viskesovs. Og kød og grøntsager. Rodfrugter, faktisk. Jeg tror, der er lidt mange rubeer i den her, så jeg er glad for, at der er noget køje også. Men det er simpelthen aftensmad til mig i dag. Nu er min datter ikke hjemme, så skal jeg dænge med have noget, jeg godt kan lide. Og på et eller andet tidspunkt, så skal jeg lige have investeret i noget nyt hertil. Det har jeg ikke fået gjort i dag, så det regner med at gøre det ved jeg faktisk ikke engang. Søndag måske. Måske. Hvis vi er heldige, så bliver det søndag. Og så må jeg nok hellere få tømt den opvaskemaskine her, for den har stået her i 3 dage. Pas på numsen. Tak for det, Kirsebe. Det var godt. Det er lidt ligesom vasketøjet. Nu er det færdiggjort, så tager jeg bare, hvad jeg skal bruge det i. Og det samme gør jeg også med vasketøjet derude. Det står på stativet, og så tager jeg det ind om aftenen, jeg skal bruge. Og så hænger det herinde og bliver varmt og tørt, til når jeg skal bruge det dagen efter. Dovenskaben længe leve. Woohoo! Så er der sgu se ved. Nej, det er der saftsus, men ikke? Der mangler sgu da noget vigtigt noget der. Der mangler noget vigtigt noget. Og det skal vi nok lige få rettet op på. Sådan der. Så er der serveret. Yes! We like a little bit of face now. I love it! Det er viskesauce, viskesauce. Ja! Du skal være stille. Der er viskesauce. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian, og det her er den danske brumbasse. Brumbass. Hold den flyvende.